Skywork er jo en håndværkervirksomhed, ligesom så mange andre. Det, der adskiller os fra de andre håndværkervirksomheder, er, at vi udelukkende arbejder i højden, og vi gør det ved brug af rebsystemer, uden behov for lifte eller stillads. Så det betyder, at vi er hurtigt op ved en arbejdsopgave, fordi vi skal ikke til at bygge stillads, og vi skal ikke ud og have fat i en lift. Det betyder også, at vi er et billigere alternativ til traditionelle metoder. Ved at bruge ordrestyring, så sparer vi jo for det første en masse timer om morgenen på kontoret, hvor vores håndværker faktisk kunne have været ude og være i gang med opgaverne. Det betyder, at tit på fastprisaftaler, som vi har flest af, så er der jo flere penge tjent. Altså, det vil sige, at de er hurtigt færdige med opgaven, fordi de er jo før hjemme på altså, de er hurtigere i gang, man kan sige. Når du går på trælasten og handler ind, og du sætter den på en ordre, så siger du, at jeg vil gerne have det her på ordre nummer 1000. Så kommer de her ordre, de kommer direkte ind på ordren. Det vil sige, at der er ikke nogen materialer, der er blevet glemt og fraktureret. Vi kender jo alle sammen, at så sker der noget uventet, og håndværkerne de kører jo på trælasten, fordi nu mangler de skruer, eller de mangler nogle teglsten, eller de mangler et eller andet. Og det glemmer de lige at få fortalt kontoret. Det vil sige, at de der materialer, måske 500 kroner eller 1000 kroner, hvad man bruger, det får man ikke faktureret videre. Og det betyder jo, at man tager et tab på 1000 kroner. Ved at man kan få dem direkte konverteret ind på ordren, altså elektronisk, det gør den jo per automatik, så ligger den, så når du skal ind og sende en faktura, så ligger den allerede inde i fakturaklæden med udgift til det her. Så kan du se, de har faktisk købt de her ekstra materialer, og du husker det automatisk at få det med. Man kan hurtigt lave regnestykker og sige, at det skal ikke ske mange gange i løbet af et år, for at det løber rigtig stærkt på økonomien. Hvis man glemmer 1000 kroner her, man glemmer 1000 kroner her, og 2 timer om morgenen, og med planlægning og de ting, altså det sparer rigtig mange penge på årsbasis, det er der ingen tvivl om. Jamen, når vi afslutter en ordre, så sætter vi os ned i firmabilen, så får vi skrevet de nødvendige ting ind på sagen, og så får vi skrevet vores timer ind selvfølgelig, og det er bare det der med, at hvis ikke man skriver sin timer ind, så er der altså ikke nogen løn for mester sidst på måneden. Så det er bare alt afgørende at huske at få gjort det. Og ikke mindst også, at mester kan sende den videre til kunden og få en regning og få sendt en faktura på det. De registrerer jo alle timer i ordrestyring. Det er også den for mig sidst på måneden. Så kan jeg gå ind og se deres timer. De ligger jo der per automatik, fordi de registrerer dem hver dag. Så kan jeg se, hvad har de brugt tid på, hvor har der været spildtid henne, hvor kan vi optimere. Har der for eksempel været mange lagertimer, så er det jo måske noget, vi skal kigge på. Vi kan jo se, hvordan deres timer de ligesom bliver brugt, og det er jo nemt for mig at holde overblik på, hvordan vi så skal optimere forretningen. Jeg anbefaler ordrestyring, fordi du har alt samlet et sted. Du har dine timeregistreringer, du har dine ordrer, du kan fakturere fra det. Du har simpelthen alle processer i den samme software. Det betyder, fra du opretter en kunde, til du sender en faktura, det kan gøres inden for 2 minutter. Af den simple grund vil jeg helt sikkert anbefale ordrestyring.